Hej. Ja. Jeg vil vise jer, hvordan man laver en, hvad hedder det, elevator. Ja, i Minecraft selvfølgelig. Jeg ved ikke, hvorfor det ikke skulle være i Minecraft, når jeg nu spiller Minecraft. Det er det, man starter med. Det er mine. Ja, det er bare to pistons, ikke andet. Det kan godt se. Ja. Nå, Næste, så gør det, at jeg gør sådan. Så det to iron blocks. Eller det behøver selvfølgelig ikke at være iron blocks, vel, men det bruger de fleste. Hov. Skal vi så sige, det er godt? Ja, okay. Det er det så. Og nej, nu virker den ikke. Det man så gør, det er, at man laver en høj pæl her. Og det gør man så også her. Men man sætter bare lige. I skal også sætte sådan en. Det er vigtigt. Og den skal ikke være helt fuld, men næsten fuld. Okay, det var lidt value. Lord. Og jo, I skal også sætte den der. For en ko, mand. Der er meget gødt. Da. Død i de. Ja. Sådan. Gør lige nu. Sådan. Sådan. Det var bare lige min farmor. Det her, det skal I så gøre hele vejen.
ja, jeg hoster rimelig meget. Men som sagt, er jeg sådan lidt forkølet. Hedder skolen. Også når man gør der er lige lidt hæs. Men når man gør det her, der er der også noget vigtigt. Der er en hel del vigtigt. Alle ting er vigtige. Det er nemlig, at man sætter den til 4. Vi skal ikke bare tænke, ah, det er lige meget, den dur alligevel. Fordi det gør den ikke. I kan selv se her. Hvis vi lige sætter den bare til 3. Og den til 3. Så når vi nok kun op her. Ja. Eller I bliver skubbet ud af den. Og sådan, nu tror jeg faktisk, jeg har gjort det hele. Nej, jeg lavede fejl. Nu burde det virke. Sådan. Ja, det er så sådan. Man laver en elevator. Der er ikke meget mere i det. Men ja. Det er sådan, man laver den. Hej. Nu, kom nu.